Ja, vi har så om MR-scanning, og en MR-scanning den ser således ud, og den laver sådan nogle billeder her af kroppen. En MR-scanner, den fungerer ved hjælp af magneter, med kraftigt magnetfelt, og ikke stråling som andre røntgenbaserede maskiner gør, eller hvad siger man? Ja, og den har dermed laver ingen bivirkninger, modsætning til røntgenstråling, da den ikke skader organismens celler. Men når man skal have taget en MR-scanning, så må der ikke være nogen metalimplantater eller pacemaker i patienten. Så nævnt så er MR-scanning fuldstændig ufarlig for patienten. Billederne, der kommer ud, de er meget detaljerede, og den er særlig god til undersøgelse af centralnervesystemet. MR-teknikken den er meget baseret på hydrogenkernernes opførsel. Ja, og det fungerer helt konkret ved, at man har nogle hydrogenkerner, som er markeret med den her røde cirkel, som er inde i patienten, der bliver placeret i et meget kraftigt magnetfelt, som er her imellem de her grønne spoler. Og nogle af hydrogenkernerne, de vil have et spin i samme retning som magnetfeltet, og de vil derfor ikke behøve at have en ret høj energi for at lægge sig der. Hvorimod nogle andre kerner, de vil placere sig modsat magnetfeltet, vil kræve en højere energi. Og dem her, de kan sådan ligesom indgå i nogle par, hvor de udligner hinanden, men normalt så er der et overskud af de kerner, der ligger sig i, så de peger med magnetfeltet, og dermed har en lav energi. Så de vil normalt ligge hernede, kan man sige. Så hvis man indskyder noget elektromagnetisk stråling ind på dem, så vil de så få noget energi, så de kan ligge sig herop og være imod magnetfeltet og have en høj energi. Og så når man slukker for den her strålingskilde herover, så vil de så lægge sig herned igen efter noget tid, og så har de noget overskydende energi, som de så udsender, som så kan blive opfanget af den her modtager, som er markeret med det her plus herover. Og ud fra det stråling, som den så opfanger her, så kan man så skabe de her billeder, som vi så på den første slide.